kommer og henter dig, Jonas. Double action bugle. I love coffee, I love tea. I love the Java Jive and it loves me. Coffee and tea and the Java and me. A cup, a cup, a cup, a cup, a cup, boy. Now you guys ready for some rumble in the fuck on? Ja, han har prøvet at stå lidt længere ude. No, you fool! Jeg forgot det. Ah! Hvor det, jeg kan... Prøv at se... Ah! What? Nej! Nej! Hvad? Hvad fanden sker der? You can... Det er jo så fordi, vi skal have længere scopes på. Fuck! Jeg spottede lige, jeg skulle blive købt! Nej, hvad? Du gjorde det stadig! Ja. Hvad er din tank? Oh my god! Media, fuck dig! What? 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 Special cock. What the fuck? Oh, hvad er de efter os? Hvordan spawnede der bare lige pludselig special cargo på ham? Det sgu ikke. Destroy him. Skal vi bare ødelægge det der lort? Det tænker jeg. Ups. Sat was not me. Hvor fanden er den sidste? What the fuck? Der er en derovre. Ja, vi skal bare lige anakke ham der, der har den. Men hvordan fanden spawnede de bare lige pludselig på ham? Ja, det forstår jeg ikke. Sticky bombs, just in case. Jeg tror, han synes, det er nice, at vi sådan hælder ind på ham, nok så. I vores konta ass car. Åh, nu pausede han. Nu er han i gang med et eller andet shit. Pause? Hvad det? Hvad? Hvad sker der der? Hvad er det der for noget lort? Ah! Nej, damn. Døde du? Nej. Ah, den kan snart ikke køre mere, den her. No. Fuck. Skid efter os. Tror jeg. Don't shoot me. Ah, jeg kan ikke ind et bob. Kan vi ikke skide hjulene? Eller er han... Nej, han har nok bulletproof tires. Kan du ikke kaste med sticky bombs? Jo. Oh, it's time to get fucked, mate! Åh, hvad? Åh, der er en i boss! What
Hvordan er nu man detonator? Gay. Tak, Ernest. Nej! Har jeg ikke en faldskærm? Jo, jeg har sgu da en parachute. Hvordan fanden bruger jeg den? Hvordan er det, man bruger parachute? Jeg kan ikke huske. Du trykker bare skyd eller hop eller et eller andet, når du er i luften. Hop! Hop! Hvad fuck sker der? Take him from behind here. Yes. Oh, well, it's the best. Good fuck, mate. Oh, han døde. Nej, hvad? Han ligger der. Låner bilen. Oh. Hey, what's up, bitch? Op i bjergen, ja. Den derovre. Oh, what? Det der kommer til at se fedt ud, hvis... Yes, det er den godt. Ah! Ja. Oh, shit. Det var han. Kom nu, ah! Jeez. Jeg så får på sådan en boom time mission her.